Hej Sune, det er Omid her. Det her det jeg kom frem til min historiske analyse af Churchills jerntæppetale. Kilden det er en tale af Winston Churchill. Han var under talen leder af det britiske konservative parti, som var opposition til den siddende regering, men blev senere, som vi kender ham, regeringsleder for Storbritannien. Talen blev holdt den 5. marts 1946, altså umiddelbart efter 2. verdenskrig. Jeg vil sige, at talen den er stilet til hele verdens befolkning, men især de europæiske stater i vest, men også USA. Man ser, at USA's daværende præsident Harry S. Truman er mødt op til talen. Når man tager i betragtning, at Churchill ikke var regeringsleder, men oppositionsleder på daværende tidspunkt, så er det rimelig bemærkelsesværdigt, at selve den amerikanske præsident var mødt op. Men det har nok været en helt særlig grund til. Churchill han er vidne om præsidentens tilstedeværelse, og han vil også have, at den amerikanske præsident skal forholde sig til budskabet i talen, og at USA til at involvere sig i de emner, han tager op i talen. Jeg vil komme ind på, hvad Churchills budskab og hensigt i talen er, men først vil jeg lige præsentere, hvilke problemer og emner, der bliver taget op i talen. Churchill indleder allerførst med at understrege, at han respekterer Sovjetunionens store bidrag til sejren over Hitler i 2. verdenskrig. Han erkender også, at Sovjetunionen har et sikkerhedsbehov på grund af den her krig, der har været. Efter han så har slået det her fast, så slutter han sin indledning af med at sige, at han gerne vil fremhæve en række kendsgerninger om positionen i Europa. Og det ser man også, det er markeret med blåt, hvor han bla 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 respekterer Sovjetunionen. Men så siger han så, men det er min pligt, her til sidst, men det er min pligt, jeg er sikker på, at de ønsker at sige tingene, som jeg ser dem, at stille dem visse kendsgerninger for øje om den nuværende stilling i Europa. Så, altså, Churchills gennemgående emne i talen, det er slet og ret, hvad der skal ske med Europa efter en tid med 2. verdenskrig, altså hvordan man bedst muligt kan bygge et nyt Europa op, og herunder kommer han simpelthen ind på, at han er bekymret med, hvordan udviklingen finder sted i Europa, og også hvad der vil ske i Europas fremtid. Han kommer i forlængelse af alt det her ind på et jerntæppe, som jeg har markeret her med gult, hvor han snakker om opdelingen i Europa mellem de frie og demokratiske stater i vest, og så de ufrie kommunistiske stater i øst under det sovjetiske diktatur. Han snakker altså om jerntæppet, der har sænket sig gennem kontinentet. Og når han netop snakker om det her jerntæppe, altså den her kontrast, så snakker han også om den her opdeling vil betyde en fremtid, der vil blive præget af magtpolitiske, økonomiske og ideologiske konflikter mellem de kapitalistiske lande på den ene side og de kommunistiske lande på den anden side. Alt sammen i kampen om et nyt Europa. Han kom også ind på Sovjetunionens politik og indflydelse. En indflydelse, der ikke kun har omdannet Østeuropa til nogle ensrettede kommunistiske stater, men som også er ved at udvikle sig over et stort antal lande rundt i hele verden. Så man kan sige, at Churchill snakker altså om Sovjetunionens kommunistiske ekspansionspolitik, og han udser det for at være en fare for den kristne civilisation, som jeg har markeret et eller andet sted. Og med det mener han naturligvis, at deres tidligere allierede Sovjet nu er en primær trussel mod den vesteuropæiske sikkerhed. Så man kan altså slå fast, at kildens hensigt og budskab er for Churchill at få samlet de vestlige demokratier under et forenet EU samt USA i kamp mod kommunismen, som man altså anser som en trussel og udfordrer til den vestlige magt. Han er bekymret for Sovjetunionens ekspansions-udenrigspolitik, og han mener, at det er farligt, at man ikke aner, hvad der sker på den anden side af det her jerntæppe. Talen det er altså en varsel og fordømmelse af Sovjets politik i Østeuropa efter krigen, og Churchill han vil vække verdensoffentlighedens opmærksomhed på den kommunistiske fremmarch i Europa og appellere til USA om at indse, at situationen i Europa den er meget skrøbelig. Så hele spørgsmålet i talen er, hvad der skal ske med Europa i fremtiden.
Skal det styres af et diktatorisk kommunistisk sovjet, eller skal det have et frit demokrati? Churchill vil altså med den her tale bekæmpe kommunismens udbredelse, der strider imod hans og hele den vestlige kapitalistiske ideologi. Han argumenterer løbende igennem talen for, hvorfor det er så vigtigt at stå sammen mod den her sovjetiske magt, der er i udvikling. Et af hovedargumenterne er den sovjetiske politik i Tyskland. Som man kan se af det, jeg har markeret her, så var Churchill bekymret for, hvad Sovjetunionen vil stille op med det Tyskland, de allierede har kæmpet for. Han siger, at sovjetregeringen vil bygge et kommunistisk Tyskland op i eftertiden af 2. verdenskrig. Og det strider altså ligesom mod alt det her, de allierede har kæmpet for under 2. verdenskrig, nemlig et frit Tyskland og Europa. Den kommunistiske politik i Tyskland udgør altså ifølge Churchill en kæmpe trussel mod et frit og demokratisk Europa. Han bruger også meget tid på at argumentere for, at kommunismen er en trussel mod demokratiet, som man kan se her, hvor han beskriver, hvordan Sovjet vil have suveræn magt og hele tiden ekspandere. Og han slutter meget varslende af med at sige, at bortset fra Tjekkoslovakiet, så er der intet virkelig demokrati. Men altså, det gennemgående argument er at stå sammen gennem FN imod russerne for at sikre de frie nationers overlevelse. Og det kan man se, det fremgår af det, jeg har markeret her, og så er der også noget om det længere nede her til allersidst. Kildens troværdighed. Kilden, den er selvfølgelig nedskrevet og troværdig, men kildens indhold har uden tvivl tendens, da Churchill prøver at overbevise verden omkring sig om sit budskab, hvilket han altså jo gør ved at argumentere for sin sag. Og derfor kan jeg også til at afslutte med at sige, at man ikke kan bruge den her kilde til at få nogle 100% objektive facts omkring, hvad der skete i verden efter 2. verdenskrig og i begyndelsen af den kolde krig, da det jo er Churchill, der taler. Men hvad vi så kan bruge kilden til, er at se betydningen af kommunismens indflydelse igennem de vestlige kapitalistiske staters øjne og se begyndelsen og motivet for den kolde krig fra et vestligt perspektiv. Og hvorfor, hvad hele grundlaget var for at starte den her krig op. Jeg fandt også noget om Truman-doktrinen og Marshall-hjælpen, der for alvor startede den her kolde krig. Så på den måde kan vi også anvende den her kilde som grundlag for netop Truman-doktrinen og Marshall-hjælpen og grundlaget for USA's reaktion og indblanding uden for deres egen amerikanske halvkugle. Så altså, ja, amerikanerne blev simpelthen bange for udbredelsen af kommunismen og voksende magt, og alt det her giver kilden altså et rigtig godt indblik i. Ja, det var det, jeg havde. Min mor har lavet mad, men vi ses.